Hvad så? Er du også blevet sulten? Ja. Nå, vi snakker. Ja. Hvad så? Ja. Godmorgen. Nå? Ja, jeg skal lige lidt tættere på, så. Godmorgen, farmand. Ja. Ja. Det er godt. Ja, er det dejligt? Ja. Hvor du snakker. Hvor I knæver. Det er dejligt. Ja. Hvad er fint? Hvad er fint? Griner. Hvad så, farmand? Hej. Så. Ja. Er ikke så stort? Ja. Er du god? Ja. Er det fint? Ja. Det er godt. Ja. Det er bare smukke fugle, ja. Ja. Det er da helt vildt. De gør ikke noget så... Det er skønt. Der er ikke noget så dansk som... Ja, men dem må skulle tage ud i Frederiksberg Have. Der er ham hejermanden jo ude. Ja, han fodrede dem. Det var helt vildt, da jeg så det. For forrige år, eller sidste år. Forrige år. Og sidste år var det. Det er også en flot fugl, altså. Man kan se dem meget tidligt om morgenen nede ved søen med søerne, hvor den, og så hopper ned i vandet og fanger fisk. Det er jo helt vildt, altså. Fantastisk syn. Men jeg har slået mig på svaner og gæs og ænder. Det er jo en dejlig fugle. Ja, skal du have en hånd? Ja. Sådan. Det er fine. Det er flotte. Ja, de er så flotte. Nå, tager du den bare. Ja, tak. Nu skal du sørge for dine børn også, ikke? Du. Ja, det er det. Ja. Det er flot. Ja, det er flot. Du. Ja. Det er flot. Ja, nu tager det lidt roligt, du. Du, kan du så opføre dig ordentligt? Ja. Du opfører dig ben. Ja. Det er en hajer. Det er en fiskehajer. Ja. Ja, og de er også de er mange steder. Søerne, de er alle vejen. Hvor mange er der? Jeg ved det faktisk ikke. Mange stykker her, ikke? Åh. Den anden der, den er altså større. Den er så lidt. Ja, jeg tror, det er en unge, men ja. Den spiser sgu ikke rugbrød. Den spiser fisk. Nå, men jeg har lige sagt til hende, at den må tage ud fra Frederiksberg Have. Der er ham hejermanden. Han har fodret dem med sild og alt sådan nogle ting. Jeg har slået mig på svaner og edderfugle og... Ja, og flot. Ja. Og er flotte. Ja. Så, gerne mere. Ja, gerne mere.
Så. Ja. Hvor er I fine. Værsgo, farmand. Du skal ikke æde blade. Nej. Ja. Det er flot. Ja. Det er flot. Ja. Skønne fugle. Skud, farmand. Ja. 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 Hvor du snakker. Ja. Hvor du snakker. Ja, farmand. Det er godt. Ja, det er dejligt, ikke? Og nu er måske lige lovligt stort. Så må du gå ud og hente lidt vand. Ja, han er lidt for slugen, ham. Den gamle der. Nej, han er sgu da lidt for slugen. Jeg vil lige med. Hvor er det fint. Så. Det er godt. Ja, det er dejligt. Det er da lige, hvad det er. Det er blishønsen. Du må ikke blive ked af, ved du, jeg kalder dine børn? Jeg kalder dem for sviklinger. Nej, ikke for at mobbe dem, jeg gør det. Hvad fanden tror jeg? Det er ællinger. Ja, vi er ællinger. Der er nogle store ællinger, ikke? Vil du prøve at have en håndmad? Det vil far gerne. Han kan godt lide at spise af hånden. Nej, vi venter bare til næste år. Ja, det er nemlig rigtigt. Man skal lige lure banditten af først, ikke? Ja. Ja. Du kan godt se, at det er en lille størrelse fødder, I har i forhold til farmand. Men man skal ikke være ked af, at I er platfod. Så svømmer I vanvittigt godt. Nej, det var til far. Ja. Det er det der. Er du en 20-knæk? Ja. Er du der? Nå, må jeg sige. Hvor er I gode? Ja. Hvad så, farmand? Ja, lille baby her. Ja, jeg er rolig, du. Rolig her. Så. Så. Og lille baby der. Så. Og det er skønt med det rugbrød. Det er godt for maven. Ja, det er det nemlig. Godt for maven. Så. Det er det til babyen, du. Ja. Ikke? Hvad så, bandit? Skal du have noget vand? Nej, du vil have noget vand? Der. Nu står du og lurer, hva'? Er du stadig mere sulten? Er du mere sulten? Nu får du bare noget mere mad. Lav en lille en. Ja. Ja. Så vi sådan her. Så får måske lige stor noget. Ja. Ja. Det er så gammel jæs. Ja, der er også en her. Ja, der er også en der. Sådan der. Og jeg må lige have min finger igen. Den skal jeg jo bruge. Jeg kan ikke pille næse, jo. Nej. Nå, hvor du snakker. Så. Jeg tager lige en bid der. Ja. Så lidt mere. Og jeg tager lige hånden igen. Så. Er det godt? Er det dejligt? Er det der? Er det godt?
Af for helvede, du. Det var den dårlige ting. Du kan lige så godt bide, kan du bide den helt af? Den er kun i vejen, jo. Ja, jeg er rolig nu. Altså, sådan der. Så. Så er det slut. Så. Nu skal du æde noget græs ud af vandet, du. Det er godt for øjnene. Ja. Så, slut. Du har fundet vand. Ja. Det er det. Ja, nu skal I lige spise op først. Nemlig. Åh, hvor godt. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Velbekomme. Så gå ud og få noget vand. Ja, gå og få noget vand. Jeg siger hejren, han sidder derovre. Det er ikke stille. Er det godt? Ja, den er skøn. Ja, en flot fugle, ikke? En rigtig flot fugle. Meget flotte. De er smukke. Der er noget majestætisk over her. Ja, det er der nemlig. Det kan du godt lide. Det kan du godt. Ja. Det skal du sgu ikke være ked af. Det er godt med noget majestætisk. Ja. Det kan vi godt bruge. Ikke også? Farmand. Hvor er du flot. Hvor er du flot. Ja. Gå ud og få noget vand. Kan I det? Ja. Yes. Nu ses vi en anden dag. Ja. Jeg stiger afsted. Hov. Pas nu på, du. Ja. Ja, hvor er du glad. Du lover den med røven. Ja. Må jeg se dine vinger? Ah, kan du ret skroget ud? Kan du det? Må jeg ikke se dine vinger? Ah, må jeg se det? Kan du det? Ja. Kan du gå ud i vandet og spise noget, eller drikke noget vand? Ah, kan du det? Ah, kan du det? Skal du se dine børn, de drikker vand? Ja. Så ud og få noget vand. Ja. Ses vi en anden dag. Ja. Ja. Hvor dejligt. Se hvor de drikker. Ja. Det er også der. Ja. Nu vil jeg gå op og finde nogle aviser på Østerport.